1, go! Kom du med? Kom du med? 1, 2 og 3. Og frem og træd frem. Ej, du får ikke lov. Du er ude. Hvem bliver nummer 4? Du drikker stadig, det er ikke dig. Du er så en 2'er. Du stoppede bare. Det beklager jeg, du er etter. Tillykke med det. Ikke rukket, ikke rukket. Ved du hvad, halvdelen af kokjonen ligger ned over din t-shirt. Jeg er ked af det, det tæller ikke. Nå, så hvis nu du går ned i scenen, fordi du vinder i hvert fald ikke. Vinderne går en lille smule fremad, for jeg tror, at vi er sikre på, men vi har stadigvæk også en tredje præmie. Og de af jer, der ikke er færdige, og ikke var færdige, da jeg sagde stop, prøv lige en gang at gå væk. Mina peger derover meget febrilsk. Synes du? Anders! Du er ikke med. Du er heller ikke færdig. Du er blevet færdig. Ja. Skal vi sige rematch på de 3, siger I? Publikum er villige, det må jeg sige. Jesper, kan vi ikke lige få, hvad er vi tilbage? 3, 4 mand. Vi skal have 4 små kokjo heroppe, tak. Små. Vi har ikke flere af de store. Jo, men det har vi faktisk vist. Der står 4 lige her. Det var det egentlig. Det er meget heldigt. Det bliver 4 store. I 2 må stille jer herovre ved siden af et øjeblik, til vi lige får afgjort det her. Så hvis I trænger lidt ind på scenen, jer 4 her. Spænd vejr. Spred jer lidt herhen af. Der er masser af plads. Kom så, Pal! Kom så, Anders! 15 sekunder, 3. Det er alligevel en god tid. Den kan I ikke slå, vil jeg våge påstå. Jo, den skal helt sikkert stå på gulvet, når I er færdige. Ellers er der ikke så meget at gøre. Du har styr på, hvad for en af de 4 derovre, der er din, ikke også? Sådan. Så er det til at forstå. Er I klar? Vi skal op igen. I ligger ikke sådan sønderligt begejstret. Er I klar? 3, 2, 1, drik! Drikkes, kom så. Giv ham en stor hånd! Yes, tak til alle jer andre. I må godt tage resterne med hjem. Jeg synes ærligt talt, I har fortjent det. 16,4 sekunder. Ja, der er helt sekund imellem. Nå, nummer 1. Patrick, tillykke med det. Stiller dig her i midten, sådan foran alt kokjonen. Nummer 2. Nix. Det der, det er kokjo pletter. Nummer 3. Emil. Damer og herrer, giv mig en hånd. Så Emil, som meget elegant drak 1,4 liter kokjo på sammenlagt noget, der minder om 30 sekunder, synes jeg er meget godt klaret, vinder en fin lille ekstra goodiebag med Kult, cola, mere kokjo. Og så kan jeg faktisk ikke huske, hvad der er i den, men det er bare det, der er i den. Nej. Det kan ikke passe. Jeg tror faktisk også, der er noget ESET Smart Security med i, når jeg kigger på min seddel. Tillykke med det. Nummer 2 får en næsten tilsvarende taske, den er bare lidt tungere. Det vil sige, der er lidt mere kokjo i. Og så er der 2 Kult sengesæt også. Det kan pigerne lide. Og på førstepladsen,
Det mener jeg faktisk, Mina. Der har vi udover 1 års Game Hotel server, en taske med cirka lige så meget, som der er i anden klasse, tror jeg. Men der er ikke noget sengesæt. Der er dobbelt så meget kokjo i den der, som i alle de andre. Det synes jeg, det er et fantastisk koncept. Yes, nummer 1, 2, 3, kokjo crash. Alt klaret under 17.